Hvis jeg skulle leve mit liv om, jeg ville turde gøre flere fejltagelser. Jeg ville slappe af, være mere smidig. Jeg ville være mere enfoldig. Jeg ville tage færre ting alvorligt. Jeg ville tage flere chancer. Jeg ville have flere oplevelser. Jeg ville bestige flere bjerge. Svømme over flere floder. Jeg ville spise mere is og færre bønner. Jeg ville måske have flere vanskeligheder, men færre indbilde. Ser du, jeg er en af dem, der lever følsomt og sundt. Time efter time, dag efter dag. Åh, jeg har haft mine øjeblikke. Og hvis jeg skulle leve om igen, ville jeg have flere af dem. Faktisk ville jeg prøve på ikke at have noget andet. Kun øjeblikke. Det ene efter det andet. I stedet for at leve så mange år med tanke på morgendagen. Jeg har været en af dem, som aldrig tager nogen steder uden et termometer, en varmedunk, en regnfrakke, en faldskærm. Hvis jeg skulle leve om, ville jeg rejse med mindre bagage. Hvis jeg skulle leve mit liv om, ville jeg begynde at gå barefodet tidligere om foråret og blive ved længere hen på efteråret. Jeg ville danse mere. Jeg ville under mig selv flere karuselture. Jeg ville plukke flere tusind frød. Digteren er din star, 85 år. Livskvalitet, ikke? Det er eksempelvis, at man synes, at man lever i sin daglige tilværelse sådan, at de mennesker, man færdes sammen med, det vil først og fremmest sige ens familie og venner og bekendte, de mennesker, man omgås, at man har det godt sammen med dem. Sidste år var jeg 10 gange på sygehus. Der var ikke en eneste gang uden. Der var mindst 3 vagabunder i nærheden til at sørge for, at jeg smøger og frisk blomster på mit bord hver eneste dag. Og ja, fordi jeg drog indvoldene op, selvfølgelig, det skvat. Og så er der nogen, der tror, at hvis de har masser af penge, det er også livskvalitet. Og det er ingen skid med livskvalitet. Det kan være, det er rart at have, men det har ikke noget med kvalitet. Altså, du kan tjene i et helt liv, men når du så træder fra, så får du udtaget for et helt år. Uanset hvor dygtig du har været, og hvor god du har været, og hvor mange medaljer du hænger på dit tøj. Ja. Jeg tror, man får en bedre livskvalitet, hvis man har evangeliet med i baglommen. Jeg vil godt høre dig, hvad du mener livskvalitet er. Jeg kan få lov til at rejse og have det godt. Ja. Have et godt helbred og sådan nogle ting. Ja. Og det er at have selvværd, tro på sig selv, stille krav til sig selv, stille krav til sine omgivelser og hele taget tro på livet. Tak. Det er til forskellige, hvad folk de synes ved sådan noget der, ikke? Jeg har det godt, jeg har min hund her, og jeg går tur hver dag og alt sådan noget, ikke? Så. Svendsen, hvad er livskvalitet for dig? Altså, man kan godt sige, at det er jo for mig er det et rimelig stort spørgsmål. Men man kunne godt sige, hvis vi starter, så kunne vi sige, at det kunne være god kunst. Det kunne være at se på god kultur i forskellige lande måske. Det kunne også være, og det er specielt nok mig, at spise noget god mad med en god italiensk vin til. Det kunne bestemt også være at gøre noget for andre. Det starter om morgenen med at stå op, og man kan lide at stå op. Det er jo i realiteten en kvalitet i sig selv. Og så, fordi du beder mig om at gå på arbejde eller gå ud på golfbanen, jeg er sådan set lige lykkelig for begge dele. Det er jo livskvalitet, og det er i hvert fald en privilegering for mig, tror jeg. Det kunne også være, som jeg sagde før med mad, det er jo ikke kedeligt at sætte det hjemme med familien en fredag aften med børnene og konen og få noget lidt god mad og et glas rødvin. Det er også kvalitet. Det kunne også være at tage på 8-dags ferie alene med sin kone en gang imellem. Det skylder man nok, både ægteskabet og det hele, at man er væk fra, også man har nogle dejlige børn. Så tror jeg nok, at man skylder dem ligesom mig. Ægteskabet en chance at være væk en gang, måske 8 dage per gang om året, hvor man alene kan gøre sådan et passe en. Det er også, synes jeg, er kvalitet. Jeg lever jo ikke i skyggen. Altså, jeg lever ikke i skyggen. Jeg er ikke bange for at blive set. Jeg er ikke bange for at sige noget. Det vil sige, jeg har problemer nok her i byen. Eller, det har de travlt. Alene det, jeg fik
Svansø 1, 2, 3, 4 sat på bilerne. Det har de utrolig rundt, ondt et eller andet sted af. Og det synes jeg er lækkert, at de gider at spekulere på det. Der kan jo ske mange ting her i livet. Mange ændringer, pludselige ændringer måske. Det kan også ske for dig, at du gik for lidt. Der skete noget personligt i dit liv. Og du måske begyndte at gå på landevejen. Hvad tror du så, din livskvalitet vil være? Altså, jeg har tænkt den i de år, jeg har kørt det her op. Der har jeg jo tænkt over, hvis nu, at vi gik ned med flaget, men at jeg var rask, så er jeg jo celletypen, så vil jeg egentlig ikke være sådan noget. Det er altid sådan, at så hvis jeg ikke kan tjene til livet og brødet, til brødet og livet og hele taget, ved at sælge varer, så er jeg syg. Så det vil jeg ikke være spor bange for. Jeg vil nok ikke, med sygdom, ja, det kan man ikke holde for, det kan jeg ikke sige noget om. Men altså, jeg vil nok ikke kunne til at gå på landet, men jeg vil nok ikke kunne ned psykisk. Også som vi ser det her, det er bare sådan med et brav, og jeg ikke ejer en krone, og vi skulle på en kone og ej forfra igen. Så tror jeg på, at jeg vil finde et... jeg tror, jeg vil ved 100%, at jeg ikke fik et job fast lønnet med den alder, jeg har. Men jeg vil finde et eller andet, der skulle sælges, som jeg troede på. Og det tror jeg sagtens på, at jeg kunne holde livet ved stadigvæk. Jeg tror ikke, jeg vil komme på landevejen. Det tror jeg ikke. Det er nok for ærekært. Det tror jeg ikke, jeg vil gøre. Fordi at det er billigere at gå på motorvejen, der får man bedre. Okay. Hvor længe har du gået på landevejen? Siden i morges. Skal du ikke tage det så på stedet, eller? Nej, men det er jamen, det siger jeg altid af princip, fordi jeg gider ikke at blive hængt op på noget, som ikke kan forsvare, så er det meget nemmere at sige siden i morges. Okay. Og der bliver jeg kørt i en taxa. Så gik du ikke engang? Okay. Hvad er sådan med overnatning og sådan noget? Hvor sover du så? Lader. Eller i cykelskure. Hvad så nu om vinteren? I cykelskure eller i lader. Så er det ikke evigt forkølelse, altså? Nej. Nej. Nej, der er ikke noget, der er dårligt vejr. Det er dårlig påklædning. Ja, nu kalder vi dig piger, men vi ved meget andet navn. Kornblomst. Kornblomsten. Blomsten. Alle. Vagabundnavn, de stopper på EN. Okay, hvordan har du fået det? Det har jeg fået foræret. Det har jeg fået foræret? Ja. Hvordan fik du det? Det er de andre, der giver mig. Det har man ikke selv valgt. Det foregår jo ikke, hvis man var kristian. Ja, så kommer der også. Så bliver man død? Så får man brændt sin uniform af, og bliver klædt nøgen, og bliver sendt til bygrænsen. Så må man ikke vise sig. Altså det kommer an på, hvis det kun er et franskbrød, så er det et års karantæne til jer. Hvis det er værre ting, så er det livsvarig karantæne. Man bliver udelukket af flokken. Ja, og hvis det er rigtig slemt, for eksempel forgrives sig på nogen eller sådan noget der,
så er der fri jagt. Og så må det vil sige, at man må plyndre dem, hver gang man ser dem, og klippe nøgne af og sende dem til bygrænsen. Hvad med kærlighed, Pia? Haha, den har trange kår i øjeblikket. Har den sgu godt nok. Nej. Har den godt nok. Ja. Nej, altså, ja, lyset ham jeg godt at gifte med ham, jo, det var for et par måneder siden, der stak han af fra sin barnevogn over en sebanegård. Har du ikke set ham siden? Nej. Forventer du en naturlig død? Altså, da jeg efterhånden har drukket alle mine indvold op, så vil jeg altså... Altså en ting, vi kan være sikre på her i livet, lille Hanne, det er jo imellem, at vi skal sgu nok krasse af på et eller andet tidspunkt. Ikke? Så, ej, det bliver ikke pænt, så gå pænt op til hvor jeg er. Og jeg tror sgu, han har fået installeret bar deroppe efterhånden, og Chippendales, de vandrer rundt på en anden sky og sådan noget. Så det, men der er nok ikke helt kedeligt deroppe. Kommer ikke til at kede dig? Nej, det tror jeg ikke. Det er et svært spørgsmål at få slynget ud, hvad livskvalitet er, men nu spørger I en præst, og I tror måske, at jeg vil sige, at livskvalitet det er at have tro. Det vil jeg også nok sige. Jeg tror virkelig, at man skal tro på noget her i tilværelsen for at få livskvalitet. Man skal have noget at slås for, noget at gå ind for. Jeg tror ikke, at livskvalitet det er at have fred og ro og harmoni i tilværelsen, fordi så er der ingen, der er livskvalitet. Tilværelsen er ikke indrettet sådan, at vi bare er lykkelige og har det godt. Og det bliver nok aldrig sådan. Livskvalitet er for mig ikke at flytte ud i et sommerhus og bare nyde livet. Det er på en eller anden måde en flugt for mig. Selvfølgelig kan man have brug for at fri en gang imellem, men det har man for at kunne kæmpe videre. Altså, livskvalitet er for mig noget levende, det at man selv går ind for noget. Det at man går ind for retfærdighed, det at man går ind for godhed. Men det gør man jo også kun, hvis man tror på retfærdighed, på godhed, på sandhed. Der er mennesker, der kommer til mig og beder om min hjælp, og jeg føler mig fuldstændig magtesløs, når jeg ikke kan hjælpe. Det gælder alkoholikeren, som jeg kan have en årelang kontakt med, men som alligevel går til grunden, fordi jeg formår ikke at hjælpe rigtigt. På mange måder
Ja, vi er jo dagligt magtesløse i mange situationer, men især sådan noget, når mennesker går til grunde for øjnene af en, så føler jeg min magtesløshed stor, og så føler jeg egentlig også, at jeg burde kunne gøre noget. Og gøre mere, end jeg gør. Og spørge en præst, hvordan han har den Gud. Samtidig er jeg forfærdelig vred på Gud, som en højere magt. Det er, når jeg ser elendighed, så forstår jeg ikke Gud. Men jeg tror på Gud, naturligvis. Jeg tror også på, at Gud er kærlighed. Det går kristendommen ud på at fortælle. At holde fast ved den tro er svært, men det er blandt andet det, jeg er ansat til. At holde fast i og forkynde for mennesker. Men det er jo ikke noget, der bare er lige til. Hvis det er lige til, så behøver vi hverken præst eller kirke. Der var livskvalitet for mig i hvert fald. Det var hus og hjem og bil og børn, det fast var det. Nu er det noget andet, ikke? Jeg har aftjent min værnepligt. Så nu er, jeg vil sige, frihed og tryghed til at gøre det, jeg godt kunne lide. Jeg hørte noget om, at du er ude at køre med hestevogn. Er det din forløb i fremtidsplanen? Ja, ja, det er en ambition. Det skal jeg gøre her til sommeren. Fordi nu har jeg prøvet at køre barnevogn, det er fandme svært. Gå og skubbe den hele tiden. Altså. Men det er prøve. Men nu er jeg så heldig, at jeg har fået stillet en hest og en vogn til rådighed til sommer. Så det vil jeg prøve at gå. Så vil jeg ikke gå fra Skagen og så til Faxen. Så vil jeg nøjes med at drikke Faxen og så køre i hestevogn fra Skagen. Du kan tjene i et helt liv, men når du så træder frem, så får du udtaget fra hele lorten. No. Uanset hvor dygtig du har været, og hvor god du har været, og hvor mange medaljer du hænger på dit tøj. Var drenge, vin hver man sejede, til dem var bil, og dem var rand. Og malurt voksede langs alle veje, og gav guld. Trollebrødre på lor i Faxe, I drak jer tumpe fra hvid og sand. Mens jeg slev Knive, og jeg slev Saxe, og plukkede mænd omkring sig mand. Der skulle længe til på. Det er for eksempel hver dag at kunne stå op og gå til et arbejde, som man er interesseret i, og som man synes giver nogle resultater i forhold til det, man beskæftiger sig med. Og derudover så er livskvalitet naturligvis også, at jeg kan, da det er min interesse, læse de bøger, som jeg synes, jeg kunne tænke mig at læse, og at jeg kan en gang imellem rejse til
til nogle steder, som jeg synes er interessante. Se på museer og kultur og kunst og den slags ting. Det hører med til det, jeg synes er livskvalitet. Og det med livskvalitet, det afhænger meget af, hvordan man har det selv, og hvad man selv interesserer sig for. Og naturligvis så spiller det økonomiske også en rolle, fordi har man nogle interesser, som man har svært ved økonomisk at overskue, så er det naturligvis et problem. Og der gør vi så det her hos os, at de faciliteter, vi har i Nyborg Kommune, de bliver faktisk stillet til rådighed til en temmelig billig pris for vores borgere. Det vi kan gøre fra en kommunens side med hensyn til livskvalitet, det er, at vi kan stille nogle rammer til rådighed, og de rammer kan de forskellige borgere så udfylde ud fra deres ønsker, interesser og behov. Og det er meget forskelligt, hvad vi forstår ved livskvalitet. Så derfor så kan jeg ikke sige, at det lige er de her de ting. Jeg ved godt selv, hvad jeg forstår ved livskvalitet. Ikke? Det er eksempelvis, at man synes, at man lever i sin daglige tilværelse, sådan at de mennesker, man færdes sammen med, det vil først og fremmest sige ens familie og venner og bekendte, de mennesker, man omgås, at man har det godt sammen med dem. At man har det godt med sig selv, tror jeg. Og så næste efter det, at man har det godt med dem, man bor sammen med, hvis man bor sammen med nogen. Og så tror jeg ikke, jeg forstår mere ved det. Det at have tid til sin nærmeste og have tid til det, man gerne vil, altså selv kunne bestemme eller have rådighed over sin tilværelse. Er du tilfreds med det? Midtvejs mellem udlængsel og hjemvej sidder jeg og hviler i mig selv til. Jeg har været nede og skrabet bunden og lever nu med hånden i mund og hellere ganske gal end splitter. Hvad er livskvalitet for dig? Det er et underligt ord, livskvalitet. Det betyder egentlig ikke noget i sig selv. Det er jo en eller anden målenhed på, hvad man kan måle, hvor lykkelig man er. Det er sådan et ret moderne udtryk, faktisk. Jeg ved, hvad folk egentlig har i middelalderen, om de der har nogen livskvalitet, for det er i hvert fald ikke det, de beskæftiger sig med. Jeg tror, man kan måle livskvalitet i for eksempel stimulanser. Jo dårligere livskvalitet man har, jo flere stimulanser skal man have. Jo flere stesolider og bajer og tjal bliver man nødt til at indtage for at komme sig selv ud. Det er en måde at måle det på. Livskvalitet er vel også en form for målenhed for selvrespekt. Hvis man ikke kan lide sig selv, så har man en dårlig livskvalitet. Hvis man kan lide sig selv, har man en god livskvalitet. Tid er en anden målenhed for livskvalitet. At når man har det godt, så flyver tiden afsted, og har man det skidt, så går tiden enormt langsomt. Jeg lever fuldt ud, når jeg arbejder med kunst. Så lever jeg 100%. For eksempel fiaskoen her, jeg sidder i. Jeg fik et en til, det er tit, jeg render og træder spinaten og laver fiaskoer. Og fiaskoer er jo egentlig det, man kommer videre på. De fejltagelser, man gør, er det, der bringer en videre. Det er dem, man lærer mest af. Jeg har egentlig altid kun ønsket mig at arbejde med fantasi og skabe ting. Jeg har tegnet og malet så længe tilbage i huset. Mine sæbekassebiler, de ser også underlige ud. Det har kørt hele mit liv. Jeg har aldrig nogensinde kunne tænke mig at blive brandmand, for eksempel. For nogle år siden, der boede jeg i sådan et husmandssted i halvleje. Og jeg også fik arbejde med de ting. Jeg boede der alene, så det blev lidt for meget med at give og snakke med mig selv. Jeg følte sådan, at jeg skulle lidt videre med mit liv. Jeg tænkte på, at jeg vil rejse jorden rundt og sådan, møde en masse nye mennesker. Og spise noget eksotisk mad og få en masse oplevelser.
så fandt jeg bare ud af, at det var egentlig de samme ting, jeg kunne opleve på højskole. Som ved at rejse jorden rundt. Altså, man møder mange mennesker, som tænker anderledes end en selv på højskole, og man får en masse god mad og en masse oplevelser. Og der er nogle fortrinlig gode værksteder og sådan på højskole. Hyggelig egen. Hvor har du fået det navn fra? Jeg tror, hyggeegner, det stammer fra en motorcykelklub, jeg engang kørte i. Og jeg blev kaldt det, fordi jeg gik rundt og hyggede mig på vejen til Spjørn. Og det er jo egentlig også det, det handler om. Hvis man ikke hygger sig, så er livet ikke meget mere. Så jeg har det helt fint ved at være hyggeegner. Selvom jeg let kan se ind i efteråret, derude et sted på en anden sommer, er livet en dans på gloser og poesi, og verden en drøm jeg går på opfyldelse. Aldrig har jeg været så glad som da jeg lærte mit hjerte ud af land. Hvad forstår du egentlig ved begrebet livskvalitet? Ja, det siger vel sig selv, vil mange nok svare. Men hvad mener I mon inderst inde? Tror I mon virkelig på, at et liv fyldt med penge, materielle goder, fritidsinteresser, familie og venner er vejen til lykken? Den, som I kender fra skønlitteratur, romaner og noveller. Eller tager I del i min fortolkning, hvor ordet livskvalitet står for mig som et meget individuelt begreb? For hvilken livskvalitet kan penge give, hvis man er dødssyg og har svært ved at holde fast ved livet? Materielle goder, hvad er de værd, hvis man ingen mennesker længere har kær? Fritidsinteresser, hvordan kan de dyrkes, hvis man er på evig flugt fra at blive myrdet? Familie og venner, hvis de ligger begravet langt inde i dynger af ruiner eller er druknet i havet? Livskvalitet er vel i bund og grund noget udefinerligt, eller hvad?